Hej, vi har om hjertets anatomi. Sådan. Hjertets opbygning vil vi vise med en lille kort video, hvor jeg forklarer under. Her ser vi hjertekammer, forkammer. Ja, venstre hjertekammer. Og her ses højre hjertekammer. Og så venstre og højre forkammer, som er skåret op. Og en hulvene. Aorta ses her. Og ved det næste ses senetømmerne og hjerteklappen, som jeg peger på. Ja. Hjertet det er som sagt inddelt i 4 kamre med 2 kamre på højre og 2 på venstre side. Venstre sides muskulatur er kraftigere, da processen i venstre side er større end på højre. På hver side er der et forkammer og et hjertekammer, som samarbejder om at pumpe blodet ud i kredsløbet. Kammerne på højre side pumper blodet ud i lungekredsløbet, og kammerne på venstre side pumper blodet ud i de store kredsløb via hovedpulsåren, altså aorta. I forbindelse med et enkelt hjerteslag fungerer de 2 kamre på samme side som 2 parallelle pumper. Først trækker forkammer sig sammen og fylder de afslappende hjertekamre med blod. Og lige efter trækker hjertekammer sig sammen og presser blodet ud i de 2 kredsløb, henholdsvis det lille, hvor blodet bliver iltet via lungerne, og det store systemkredsløb, som forsyner hele kroppen med ilt i blodet. Samtidig slukker hjerteklapperne til forkammerne, som derefter på ny fyldes med blodet. Hjertet fungerer som kredsløbspumpe, hvor blodet bliver transporteret ud i kroppen via blodårene, som forgrener sig ud i hele kroppen. Der er det lille og det store kredsløb, hvor gennem det store kredsløb pumper hjertet frisk, iltholdigt blod ud i kroppen. Formålet er at forsyne alt væv i kroppen med næringsstoffer og ilt, samt at fragte affaldsstoffer bort. I det lille kredsløb, lungekredsløbet, pumper hjertet iltfattigt blod til lungerne. Her tilføres blodet ilt og udskiller kuldioxid, før det returnerer til hjertet, og cyklus begynder på ny. Blodets hastighed. Når blodet kommer fra venerne og skal op til hjertet, er det ved lav hastighed, og når det skal pumpes ud i arterierne, er det ved højere tryk. De mindste blodårer er kapillærerne. Kapillærernes vægge er så tynde, at der sker diffusion af ilt og andre stoffer, så fra blodet bliver der afgivet ilt og andre næringsstoffer ud til cellerne. Længden er flere tusind kilometer lang. Udover de tynde blodårer som kapillærerne er der 2 andre slags blodårer, som hedder arterierne og venerne. Arterierne, som er pulsårene, indeholder meget ufrit blod, som bliver kørt fra hjertet og ud til kapillærerne. De mindre arterier er omkranset af muskler, der kan trække sig sammen eller slappe af. På den måde kan kroppen styre blodtilførslen til et bestemt område. Venerne er de blodårer, der fører det iltfattigt blod tilbage til hjertet og kapillærerne. Pulsvenerne er de 2 største vener, der leder blodet til hjertets højre forkammer. Kranspulsåren forsyner selve hjertets muskulatur, og der findes en på højre og venstre side, som udspringer fra atora og forgrener sig yderligere. Atora er hovedpulsåren. Aorta er hovedpulsåren, som går på venstre hjertekammer, og fra aorta
afgår alle vigtige pulsår og forgrener sig videre ud i kroppen. Altså det der. Her ses aortaen. Der kommer fra venstre hjertekammer. Og hernede ses hullet. Hvilke funktion har henholdsvis hjerteklapper og senetømmerne i hjertet? Der findes fire hjerteklapper i hele hjertet, der hedder mitralklappen, aortaklappen, så må du undskylde, hvis jeg ikke udtaler det ordentligt, trikuspidalklappen og pulmonalklappen. Mitralklappen er mellem venstre forkammer og venstre hjertekammer. Aortaklappen er klappen mellem venstre hjertekammer og hovedpulsåren, altså aortaen. Og trikuspidalklappen er klappen mellem højre forkammer og højre hjertekammer. Og pulmonalklappen er klappen mellem højre hjertekammer og lungepulsåren. De to hjertekammer i hver hjertehalvdel er adskilt af hjerteklapper, der sørger for, at blodet kun kan løbe i en retning, altså fra forkammerne til hjertekammeret, og aldrig omvendt. Hjerteklapperne fungerer med andre ord som ventiler. Aortaklappen sikrer, at blodet løber i den rigtige retning fra hovedkammeret og ud i pulsåren, der fører blodet videre rundt i kroppen. Og hvis hjerteklappet ikke lukker helt tæt, løber noget af blodet tilbage, så arbejdet skal arbejde hårdere, så hjertet skal arbejde hårdere for at opnå det samme resultat. Senetømmerne derimod forhindrer hjerteklappen i at komme for langt op i forkammeret under et hjerteslag. Se senetømmerne sidst her. Nogle mennesker lider af hjerteklapfejl. Der kan være flere årsager til, at man får en hjerteklapfejl. Hjerteklapfejlen kan først og fremmest være medfødt. Det kan også opstå efter en blodprop, hvis kroppen bliver angrebet af bakterier eller overforkalkning på grund af for højt blodtryk. Hvis man lider af en mindre hjerteklapfejl, er det sjældent, at man får symptomer. Dog, hvis hjerteklapfejlen har en stor belastning på hjertet, kan det medføre hjertesvigt. Man har forskellige muligheder for at behandle hjerteklapfejl. Man kan få en kunstig hjerteklap, derefter vil man få en behandling med blodfortyndende medicin, og til sidst antibiotikabehandling. Når blodstrømmen gennem kranspulsåren nedsættes, har man stor risiko for en blodprop, og hvis den så bliver for snært, får man en blodprop. Når man har en overforsnævring i hjertet, så har man en fedtaflejring i kranspulsåren. Det er ikke ligegyldigt, hvor blodproppen sidder. Hvis det bare er en sidegren til hjertet, der bliver forsnævret, så vil den del af muskulaturen dø og erstattes med arvæv. Dog, hvis aortans udspringer forsnævres, kan det resultere i, at hele hjertets forsyning blokeres. Lægerne har mulighed for at afhjælpe overforsnævring ved hjælp af blodfortyndende medicin eller en ballonudvidelse.